hvad der skete sidst. Dennis, Ronny og Søren var lige blevet angrebet af Ibrahim og hans gang, men de gik efter en hård kamp. Over i skolen, så havde Jessica breaket up med Jack. Vel lige, jeg troede, at hun var kærester med Jørgen. Kraftedeme med golddigger. Se det kagehus. Godt. Men hæmorrhoiden den består og større. Velkommen tilbage til DK News. Og i dag så fortæller jeg jer om en historie, hvor politiet har arresteret sådan 5 mænd, der brækker ind i et hus med våben. Og her kan I se noget af... Jeg skal bare lige lukke det her. Det var meningen, at det der det skulle være vejret, men her kan I se, hvordan mændene ser ud. Hej alle sammen. Hej Søren. Dennis, jeg har lavet din madpakke. Jeg har lavet den med spidst ovenbagt sild. Og fordi jeg håber, du kan lide det. Okay, far. Så i dag skal vi have en stemme om, hvorfor geder de spiser græs. Gud, hvorfor? Hvorfor skal jeg have sådan en forfærdelig skole af jer? Det her, det skulle da alt for svært for mig, hallo. Jeg ved sgu da intet om dyr, ikke? Det er alt for svært. Ja, men du skal altså lave den, Mathilde, uanset hvor svært den er. Au! Jeg er boksepud nu, okay? Hans navn er altså Boksepud. Hun er cool. Mathilde, hvad laver du her i dag? Jamen, jeg slog en dreng i hovedet og kaldte ham en boksepude. Det var ikke så godt. Det er 10 dages eftersidning. Tudelu! Mathilde, nu kommer du kraftigt tilbage. Dennis, hvorfor har du mistet en tand? Ja, det er bare Benjamin. Ved du hvad? Nu går mig og dig derhen, og så skal vi lige fortælle om noget, ikke? Kom. Ja, og så sagde jeg til hende, hold kæft, har du en fed røv. Hey Benjamin, den eneste, der må slå min bror, det er altså mig. Prøv at kigge på dig selv. Du er helt æffet op. Du kan da heller ikke få en kæreste. Du er en overscoring på dine skoletester. For dine sko, de er et hakket og hakkebøf. Så tag den. Så kan du fandme lære det. Tag den. Kan du bare ikke lære det? Tag den. For du er en stor fed skid. Tag den. Kan du ikke bare lære det? Tag den. Prøv at kigge på dig selv. Du ligner sgu en helt julemand. Har du hørt om noget, der hedder style? Far, for din mor, hun er sgu da også en ting. Fordi hun er det pasta på din eneste ven. Du er død! Jeg er på døren, vulkan, eller på blæk i øjet. Fordi, så kan du fandme lære den. Tag den! Din mor, hun er en sæk. Tag den! Jeg vender stadig. Tag den! Jeg håber, du svarer. Tag den! Jeg kender din mors nummer. Jeg tager den! Ja, nu er det din tur, Dennis. Mig? Hvis pastaen koger i vandet, koger den så i vandet? Okay. For du er en stor fed lort. Jeg ved ikke, hvordan. Hvis du kan heller ikke noget, så hente din mor og lad den græde med hende. Jeg dræber dig. Fordi måske kan du være lidt bedre til at lære det. Tag den! Jeg håber, du dør. Tag den! Og du er et væsen træ. Tag den! Jeg kender din mor. Tag den! Jeg håber, du dør. Tag den! Du er en skid. Tag den! Jeg håber, du dør. Kan jeg tage den? Jeg håber, du får blæk i øjet. Tag den! For du er en stor fiskid! Det er helt godt.
Satan! Satan! Det er skraldespanden! Ja, så du er sammen med dig selv, skraldemand. Eller skal jeg sige ismand? Du vinder! Au, for satan. Au, mit haleben. Dude, din søster, hun er for sej. Mit navn er Ronny, Tony, og jeg kan lide at lave Dennis! Du var rigtig undskyld, Dennis. Jeg så dig altså ikke, og jeg blev bange, og jeg giver heller ikke en skid. Men du får jo også et aftensmad nu, ikke? Okay, det er fint nok. Men hvad fanden laver du? Vil du have noget? Nå ja, du har allerede fået noget! Hej far. Mathilde, jeg vil gerne lige snakke med dig om noget. Hvad? Din skoleleder har sagt til mig, at du slog en dreng i hovedet, kaldte ham et boksebud og gav fingeren til din lærer. Og så slog du også din skoleinspektør og tævede op en elev, der hed Thomas. Ja, og... Ja, min pige. Sagde du, slog du ham også lige i kuglerne? Det er godt at høre. Ja, slog du mig også lige i næsen, så han bløder? Jeg er så stolt af dig, min pige. Jeg går altså en tur. Ses. Hvad sker der nu? Er Dennis og Ronny og Mathilde stadig i fare? Og er Dennis rent faktisk en badass? Og hvem fanden følger efter Dennis? Følg med i næste afsnit. Den fejrer roserne jul. Tager en hel flaske vodka og bunder den og siger glædelig jul.